Dagens nål går i dag til en herre, som faktisk også har modtaget den et par gange. Han hedder Kanye West. Og nu skal I høre her. Grunden til, at jeg giver Kanye dagens nål, det er simpelthen fordi, han har været ude og brokke sig over, at han kun har modtaget 2 nomineringer til The Grammys. Lad mig lige prøve at sige det her først og fremmest. The Grammys, det er den mest ultimative pris, du kan vinde som musiker. Det er det største, du kan opnå som musiker, det er faktisk at vinde en Grammy. Han er blevet nomineret til 2, og han er ikke specielt begejstret over det. Det går ind og irriterer mig en lille smule, fordi Kanye, hvis du hører med, det håber jeg, du gør, og jeg håber også, du forstår dansk, for der er ikke undertekster på, så skal du høre her, min ven. Du skal bare være glad for at blive inviteret med til noget som helst, efter du ødelagde Taylor Swift takketale et par år tilbage. Du skal bare være glad for, at folk overhovedet stadig har lyst til at invitere dig til noget, specielt The Grammys, så du skal på ingen måde brokke dig over, at du kun er blevet nomineret til 2 Grammy Awards. Tag dig sammen. Dagens nål.